Lænderyggen består af 5 lændehvivler og korsbenet. Ryghvivlerne holdes sammen af båndskiver, også kaldet diskus, led og ledbånd. Ryghvivlen består fortil af et hvivllegeme og bagtil af en hvivlbue. Mellem hvivllegemet og hvivlbuen finder du rygmarvskanalen. Hvivlbuen består af en tårntap og tværtappe. Diskus fungerer som støddæmper mellem ryghvivlerne og sikrer bevægeligheden i ryggen. Diskus består af en ydre, fast bindevævsring samt en indre, elastisk kerne. I bagerste del af hvivlerne findes 2 små led, som både bidrager til stabilitet og bevægelse. En af ryggradens vigtige funktioner er at beskytte de nervestrukturer, som løber i rygmarvskanalen. Fra hvert segment i lænderyggen udløber et sæt nerver, som fortsætter ned i benene, hvor de samles og bliver til ischiasnerven. Med alderen dannes der knogle omkring facetledene. Når diskus ældes, taber den sin spændstighed og buler ind mod nerverne i rygmarvskanalen. Dette bevirker, at pladsen til nerverne formindskes. En forsnævring, spinal stenose, er opstået. Patienten får ischiasmerter, gangbesvær og svært ved at kontrollere et eller begge ben. Besværet øges, når man står og går, og mindskes, når man sætter sig eller lægger sig ned. Hvis ikke symptomerne går over af sig selv i løbet af 2-3 måneder, kan man overveje operation. Patienten bedøves. Der lægges et snit i huden over det aktuelle niveau. Musklerne på begge sider af tårntappene føres ud til siden og holdes væk med sårhære. Tårntappene og dele af den underliggende hvivlbue fjernes. Man fjerner så meget af knoglen som nødvendigt, for at nerverne løber frit. Der er nu ikke længere tryk på nerverne. Der er udført en dekompression. Tårntappene er ikke nødvendige for stabiliteten i ryggen og kastes bort. Der lægges et dræn ind for at mindske risikoen for postoperative blødninger. Såret syes sammen lag for lag. Der sprøjtes lokal bedøvelse ind for at mindske smerter efter operationen. Der sættes plaster på. Et par timer efter at man er vågnet, kan man komme op og stå på benene. Indlæggelsestiden er typisk 1 døgn, dog afhængig af, hvor omfattende operationen har været. Fysioterapeuten instruerer dig i din genoptræning efter operationen. Der er ingen særlige restriktioner for, hvor meget du må røre dig, men du skal undgå tungt belastet aktivitet de første uger.